Company. Jeg har taget Ditte med fra Malins Closet, og vi skal ind og snakke om curvy girls. Er det ikke rigtigt, Ditte? Det skal vi i hvert fald. Og velkommen til mit blog, Malins Closet. Jeg er i dag sammen med Christina Vedel, som er personlig shopper og stylist. Så det bliver rigtig spændende i dag. Vi skal lære rigtig meget om at klæde sådan kurver. Så, nu har jeg valgt lidt med nogle forskellige typer cardiganer. Det er rigtig ofte, at man finder en cardigan, hvor man tænker, den er fantastisk, og så trækker den i brystet. Brug en stroptop indenunder, så kan du bare lade cardiganen stå, så strammer den ind om taljen, så det giver dig din timeglasfigur. Er den lidt for stram i ryggen, jamen så tag en ekstra lidt længere cardigan ud, som også gør din krop længere at se på. Og så er jeg vild med det feminine snit, det får, når du bruger blød strik og cardigan og en penselskørt. Når vi nu snakker om strik, så synes jeg også, at vi skal tage fat i noget af det lidt sjovere af slagsen. Fordi så længe du har en penselskørt på, du kan godt køre et klassisk look, men du kan også godt sagtens lege, selvom du er kurvet. Sådan en strik som den her fra Custom Made, en fræk lille kattetrøje her i blød strik. Sæt den sammen med en penselskørt, tilsæt en fræk taske, så har du et sjovt og anderledes look, som folk ikke forventer, når du er kurvet. Det her er blandt andet noget af det, du kan få i Companies, fordi de har Malene Birger. Og mange af Malene Birgers kjoler er store, er oversized. Man skal ikke lade sig snyde, de sidder stadigvæk til hernede, men der er plads til mave, der er plads til barm. Og alt hvad hun laver, der er tænkt over kroppen. Så det her giver pæne arme. Der er nok halsudskæring, til man kan se noget kravben. Den er mønstret, men den er rolig mønstret. Jeg vil kunne få min penge på at gå i den her. Jeg synes, den er mega cool. Det her er et godt eksempel på curvy babe. En buksedragt skræmmer de fleste. De fleste tror, at en buksedragt er for høje, tynde sild. Det er ikke rigtigt. Hvis man har big boobs, talje og gode lår, så er en buksedragt på alle mulige måder god. Fordi buksedragterne er selvfølgelig lavet til at sidde helt vildt løs på virkelig tynde piger. Men på curvy girls, der giver det former. De sidder til, som de skal omkring knæet. Luft omkring lårene. Masser af talje her og god plads til barmen. Et lille ærme, så man ikke har helt bare arme. Det der, det er sexy bomuld. Sådan er det. Tak for i dag, Ditte. Selv tak. Det var en fantastisk dag. Det har det.